Lad os se på det. Ja. Gør vi sådan, at jeg svarer på spørgsmålene, og så siger jeg tak for nu? Okay, det er det, vi gør. Godt. Jamen tak, jeg kan registrere, at der har været en, klapsalve. Det er jeg meget glad for, hvis I synes, I kunne bruge det her indlæg til noget. Okay, spørgsmål. Det første spørgsmål. Hvad skal der til for, at der bruges flere økonomiske midler på udsathed i Grønland? Og hvilken kasse skal betale for det, Danmark, Grønland? Umiddelbart er indtrykket her, det må være nede hos jer, at man godt kan prioritere musik og kultur, men hvorfor opprioriteres de sociale problemstillinger ikke? Jamen jeg tror, at sådan lidt lav populistisk, så handler det lidt om sex appeal. Hvorfor sociale problemstillinger ikke opprioriteres? Der skal jo være en vindersag i det, rent politisk desværre, for at noget er et hit. Og det vi ser herhjemme, det er, at børn og familier, det er et hit. Det trækker altid overskrifter, og du er en vinderpolitiker, hvis du kan forbedre de vilkår. Men for karrierealkoholikeren, eller for den indsatte med måske en pædofilidom bag sig, eller noget lignende, der er det ligesom ikke noget, der trækker nærværende overskrifter. Hele det her børne- og familiepolitiske område, det fylder så utrolig meget, at de fleste andre ting, de glider i baggrunden. Og det har de faktisk gjort historisk. Historisk, der har der været fokus på børn, ældre og enker. Og nogle gange på børn, ældre og handicappede. Altså, der har ikke været det her fokus på den socialt udsatte voksne i den historiske, grønlandske socialpolitik. Og det handler også om lidt om, hvem der skal betale for det. Det socialpolitiske område i Grønland, det har været et grønlandsk kommunalt anliggende næsten helt tilbage til 1911. Altså lang tid før vi snakker om 2. verdenskrig, lang tid før vi snakker om hjemmestyre og selvstyre. Der havde man i de grønlandske kommuner det, der hedder forsorgsudvalg. Og det var ligesom dem, der tog sig af det her. Men det er jo noget, vi skal have snakket og diskuteret en hel del mere herhjemme, og har forsket noget mere i også. Hvorfor der ikke er mere fokus på de her problemstillinger. Vi skal også have taget en lidt mere grundlæggende debat om, hvis vi vil kalde sig et velfærdssamfund, så skal man jo være opmærksom på, at sådan noget det er temmelig omkostningsfuldt. I øjeblikket, der tror jeg, at man bruger 1,4 milliarder kroner på sundhedsvæsenet, og man bruger omkring 800 millioner på socialvæsenet. Så der har vi en betydelig forskel i de økonomiske udgifter et eller andet sted. Så det er noget med at tage fat omkring problemstillingerne igen, og så få dem opstillet og få gjort dem lidt mere konkret og sige, hvor er det, man kan sætte ind her. Okay. Nu kan I jo ikke rigtig stille opfølgende spørgsmål, så jeg går videre til spørgsmål nummer to. Er der økonomisk politisk opbakning og mulighed for opstart af permanente herberg? Det har jeg ikke umiddelbart et indtryk af. Der er sådan lidt en folkelig irritation over nogle gange, når der kommer tilbud til socialt udsatte, når der kommer tilbud til hjemløse, at hvorfor har man ikke prioriteret børnene, hvorfor har man ikke prioriteret skolerne. Så der er det her meget store fokus på børneskole og ungdomsområdet, som hele tiden går foran og laver indsatser på det sociale område. Men man kan sige, for et års tid siden, der åbnede Kofods skole en permanent institution i Nuuk i samarbejde med Nuuk Kommune, hvor der er driftsaftaler og det hele, så er der bestemt noget politisk virker omkring det. Jeg vil sige sådan fra et fagligt perspektiv, at hvis man skulle udforme sådan et herberg, så skulle det være et herberg, hvor der fulgte en social indsats med. Lidt ala hvad man ser i, i hyttebyen i Vejle, hvor jeg tror, der kommer en præst en gang om ugen. Men jeg mener faktisk dagligt, at der kommer besøgende af en socialpædagog eller en socialrådgiver, der hele tiden er til stede og hele tiden kan være behjælpende, hvis der skulle være et eller andet. Og sådan et tilbud vil være genialt.
Er der politisk vilje til at hjælpe socialt udsatte? Ja, det er der. Nogle gange der skal politikerne lige have et vind med en vognstang, tror jeg det hedder på dansk. Jeg ved ikke rigtig hvad det betyder. Det er bare noget jeg har lært at sige. Men de skal have et eller andet besked om at de skal styrke deres socialpolitiske strategi. Vi har ingen af vores fire kommuner, der kommer en femte, som jeg sagde lige i starten, som har en udformet, konkret socialpolitik. Bare sådan på folderniveau. Jeg har været inde og søge, og man skal passe på med altid at sammenligne Grønland med Danmark. Men hvad hedder det? I Odder Kommune, der har de lavet sådan en 7-8 punkts liste over, hvad vil vi gøre for de udsatte borgere i Odder? Borgeren i centrum, ingen borger i fattigdom, sådan nogle overordnede floskler. Men sådan nogle floskler, de kan hjælpe med, at kommunen, socialudvalg og deres politikere alligevel kan navigere efter nogle paroler, når de snakker om, hvad gør vi socialpolitisk her? Så der er noget vilje, men der mangler noget opbakning til at udforme en reel socialpolitisk strategi, som jo skal være individuel for de enkelte kommuner. Fordi sociale situationer i Nuuk er anderledes end de sociale situationer i Sydgrønland eller i Qaqortoq Kommune oppe i Nordgrønland eller i Qaqortoq, hvor Grønlands næststørste by Sisimiut ligger. Okay. Jeg tillader mig at gå videre til spørgsmål 4. Hvordan kan man styrke samarbejdet mellem DK og Grønland på NGO-niveau? Jeg tror, når NGO'erne rykker til Danmark, at så kommer de nogle gange fra en moderorganisation. Frelsens Hær i Danmark, sådan cirka kan man kalde det, har jo rykket til Grønland i 2014 og er bare gået i gang. Og fik ikke en driftsoverenskomst med kommunen, men gik i gang med at supplere med de ressourcer, de havde med fra den danske moderorganisation i det tilfælde. Og det tror jeg nogle gange handler om at lave et reelt NGO-netværk og lave nogle udvekslinger. Og det er jo noget, jeg gladeligt går ind i på et forskningsmæssigt område i hvert fald, og ser på, om man kan være med til at facilitere det og på en eller anden måde for styrke sådan en eller anden form for samarbejde. For det er der utrolig stor behov for. Vi har jo set med, da Karen Ellemann, hun var socialminister, at der var udvekslinger mellem hende og Martha Lund Olsen, som var vores daværende minister for det sociale område herhjemme. Og de kunne ikke rigtig blive enige om, hvor ansvaret lå for socialt udsatte grønlændere i Danmark. Og man mente fra Grønlands side lidt, at det var et dansk problem, når grønlændere flyttede til Danmark, og danskerne mente lidt, at det var et grønlands problem og så videre. Det var pænt kaotisk. En af de positive ting, der alligevel kom ud ved det var jo, at Karen Ellemann, hun fik sat næsten 50 millioner kroner af til en udviklingspulje, som jeg ved er i Danmark. Men jeg har ikke umiddelbart et kendskab til, at der er noget projektsamarbejde, som er i gangværende på nuværende tidspunkt, der involverer sådan det hele rigsfællesskab, eller i hvert fald den dansk-grønlandske del af rigsfællesskabet, når vi har med det her at gøre. De penge, som vidt jeg ved, så er de her midler allokeret til grønlændere i Danmark, der har behov for hjælp. Okay. 5. Hvad har man gjort i stedet ved nedrivning af social boligbyggeri blok P i Nuuk? Man så faktisk en stigning af grønlændere på herberg i Aalborg i 2012. Ja. Hvad har man gjort i stedet? Ja. Okay, jeg kan sige hvordan udviklingen ser ud i Nuuk i hvert fald på nuværende tidspunkt. Når man river boliger ned, Per, kan de stadigvæk godt se PowerPoint-showet? Okay, ja. Blok P var jo på et tidspunkt Nordeuropas største blok, og det er blok 1. Og der ligger blok 1-10 i Nuuk, er bygget over samme model, så det er sådan lidt samme arkitektur, hvis man kan kalde det her for arkitektur. Den her blok, den står nu for at skal rives ned, og den skal, Gud hjælpe mig, erstattes af parkeringspladser og ikke af billige boliger. Det er ikke en særlig pæn blok, eller måske særlig imødekommende blok, men den repræsenterer nogle lavindkomstboliger, eller boliger, man har råd til at bo i på
hvis man har en lav indkomst. Og der er en stor problematik med at erstatte tidligere lavindkomstboliger med nye lavindkomstboliger. Huslejen stiger typisk en 2-2,5-3.000 kroner per lejemål, når man bygger nye boliger efter det her. Og de udfordringer, de fortsætter altså, og man bliver ved med at rive de her gamle boliger ned, og man bygger ikke noget tilsvarende. Sådan lidt akademisk, så kalder man det for gentrificering. Man river ned, og så opfører man noget dyrt, og der flytter en noget mere økonomitung middelklasse ind i stedet for. Så den måde, der bliver nu sådan lidt forvasket, og bliver gjort noget pænere, så lavindkomstgrupperne, de flytter fra Nuuk, som er kernen i byen, og så ud i Nuussuaq, hvis de har råd til at bo der. Men typisk videre til Danmark, hvor det er til at få noget at bo i. Fordi man får ikke nødvendigvis et nyt tilbud, når man bliver genhuset, der er til at betale. Men spændende med det der med Aalborg, det er bestemt noget, vi lige skal være opmærksom på i vores fortsatte arbejde. Okay, 6. Hvem kommer til DK af socialt udsatte? De mere ressourcestærke unge, de svageste. Okay. Så jeg forstår det her spørgsmål som, at gruppen af socialt udsatte, de kan niveaudeles til, at der er nogen, der har nogle ressourcer, og der er nogen, der der er nogen, der ikke rigtig har ressourcer. Dem, som vi møder, der går med planer om at tage til Danmark, de har et okay dansk sprog, i hvert fald nogenlunde gangbart dansk sprog, og de kan begå sig, det vil sige, de virker som om, de egentlig i princippet kunne gå ind og tage et arbejde relativt hurtigt, men de har også nogle perioder, hvor de har nogle ret tætte alkoholproblemer. Vores aller svageste, den mest tunge gruppe, de kommer ikke til Danmark, og det har de ganske enkelt ikke en økonomi til, eller nogen forudsætninger for at gøre. Det er sådan lige nu, hvis man er hjemløs i Nuuk by, så får man udbetalt 650 kroner hver 14. dag til at leve for. Det er stadigvæk noget, vi skal have nogle meget konkrete kilder på. Altså vi ved, at beløbet er der. Vi har ikke lige fundet noget lovgivende, i princippet understøtter det her meget, meget lave beløb. Og det er bestemt ikke et beløb, man kan spare op, man kan opspare en flybillet på nogle områder. Så det er folk, der måske søger ned mod noget uddannelse og har det som en undskyldning, eller har et sygeophold og får en patientflyvning til Danmark og bliver i Danmark efterfølgende eller videre i den dur der, som vi oplever som sådan. Men mange af de unge, vi ser, de går og snakker om det. Så det er typisk nogen med noget flere ressourcer. Vi har også en ret svag gruppe herhjemme, som det vil overraske mig gevaldigt, hvis man så dem i det danske gadebillede. Godt. Det tror jeg var, hvad vi nåede på lidt over en times tid med nogle efterfølgende spørgsmål. Så vil jeg takke af. Tusind tak for muligheden for at snakke med jer sådan lidt envejs kommunikationsmæssigt. Og håber på, at vi får en lejlighed for det igen.